Thor, nu laver du ingen bøvl. Er du med? Med det. Thor! Ikke også? Sig ja til mig. Ja. Ja. Det gør ikke noget. Mor, ham med tingen der, han er helt slem. Han troede mig. Og han sagde, at jeg var en latterlig lille nar. Det er derfor, jeg bliver sådan. Prøv at se her, hvor jeg blev overfaldt. Ja, jamen du skal ind på bagsædet, Thor, ikke? Jamen, jeg blev sgu da overfaldt. Af hvad? Af en vagt. Jamen da. 2 år. Skal han løslades, eller hvad? Må jeg tage ham med hjem? Der er ikke noget, Thor. Han er på det kendt. Og så går du med mig over i bilen. Uden noget som helst bøvl. Er du med på det? Ja. Nu løser de her håndjern op. Jamen der sker ingenting. Så må jeg en gang spille muskler igen. Det gør jeg ikke, når jeg siger det. Nu stopper du, ikke også? Ja, men de tror jeg ikke kommer, de kan starte der. Jo. Sådan er det så. De bliver nødt til at tage deres forholdsregler, og det er deres arbejde. Ja, men det kan de takke ham vagten derfor. Ja, men sådan er det som de var der, du skvattede, Kåre. Nej, jeg bliver sgu overfaldt. Overfaldt ham. Prøv at se hans arm. Jeg har også over hele ryggen. Hvis det... Jamen så må vi jo have navnet på vagten, det må vi lige have set. Ja, men det vil han ikke sige. Han vil heller ikke give mig navnet på hans overordnede. Det sagde jeg før jeg overhovedet gik ud. Så går du over og sætter dig ind i bilen. Jo, men jeg tror, du bliver sigtet, så ikke oplyst. Yes. Den er så frafaldet.